Start med at finde dig en god, siddende eller liggende meditationsstilling. En stilling, hvor du sidder eller ligger med en rank ryg og en ret linje imellem hals og rygsøjle. Sådan så du har den her fornemmelse af vågenhed og nærvær. Med fødderne i gulvet og hænderne med håndfladerne op efter eller ned efter på gulvet eller lårene. Giv slip på tanken om, at du skal præstere noget bestemt, at du skal opnå noget bestemt. Og bare lad det her være et tidspunkt, hvor du har mulighed for at pleje dig selv ved at bringe opmærksomhed til det, der er. Fra øjeblik til øjeblik. Måske bemærke kroppens kontakt med stolen eller underlaget. Måske lægge mærke til, om der er nogle steder, hvor kroppen nærmest presser sig ned i underlaget. Og ret nu din opmærksomhed imod dit åndedræt. Det kan du gøre ved at bringe opmærksomhed til mavens bevægelser. Måske den her fornemmelse af spændthed omkring maven for hver indånding og afspændthed for hver udånding. Eller måske bringe opmærksomhed til luften, der passerer ind gennem næsen og bliver pustet lidt varmere ud igen for hver udånding. Så prøv at bringe din opmærksomhed til det sted omkring dit åndedræt, hvor det er tydeligst. Der, hvor du mærker det mest. Her kan det være en fordel at fokusere på et enkelt område. Det kan være omkring maven, eller omkring næsen, luftrøret eller brystkassen. Alt afhængig af, hvor du sanser åndedrættet allermest. Så tone din opmærksomhed ind på den fysiske sansning, der er til stede, uden at forsøge at regulere den eller ændre på den, men bare tillad den at være præcis som den er. Præcis som den er fra øjeblik til øjeblik.
Og prøv om du kan lægge mærke til den med en begynder sind. Sådan nysgerrigt og åbent. Og så bare være med dit åndedræt præcis som det er. Og når du er lige her med opmærksomheden på dit åndedræt, så vil din opmærksomhed før eller siden vandre ud i tanker. Det kan være i form af dagdrøm eller planlægning, eller måske erindringer fra fortiden. Og når det sker, så prøv at lægge mærke til det med venlighed. Og lægge mærke til det som begivenheder, der finder sted i dit opmærksomhedsfelt. Uden at kritisere dig selv eller gøre det svært for dig selv. Men prøv i stedet at registrere det, og så vend ganske blidt og venligt tilbage til dit åndedræt, og til der, hvor du sanser det tydeligst. Det kan gentage sig hundredvis af gange, at du driver med tanker, opdager det, og har muligheden for at blive at vende tilbage til dit åndedræt og til den sansning, der er til stede, igen og igen. Og hver gang du opdager, at du driver med dine tanker, glider ud dagdrøm eller planlægning, så kan du altid bruge det som et sted, hvor du har mulighed for at træne dig selv i, fleksibelt at kunne vende tilbage igen, med venlighed og med åbenhed over for det, der sker. Uden selvkritik og uden selvbebrejdelse. Så ret nu igen din opmærksomhed imod det sted, hvor du sanser dit åndedræt allermest. Prøv at lægge mærke til området med nysgerrighed. Og bemærk den kvalitet, den sansemæssige kvalitet, dit åndedræt har. Altså prøv at lægge mærke til det med dine sanser, snarere end dine tanker. På den her måde har du muligheden for at bruge dit åndedræt som et anker for din opmærksomhed. Et anker, der igen og igen kan bringe dig tilbage til nuet og til nærværet, når du er drevet væk.
Tillad nu din opmærksomhed at brede sig ud, så den omfatter kroppen som helhed. Måske kan du bruge dit åndedræt som et redskab til at bringe opmærksomheden ud, uden at forsøge at ændre på det. Men for hver gang du tager en indånding, bringer opmærksomheden yderligere ud, så den kommer ud i alle kroppens hjørner. Ud i fingrene. Og i tæerne. Og i hovedet. Ud i hele kroppen på én gang. Måske sanse de steder, hvor kroppen berører underlaget. Måske bemærke vågenheden og tilstedeværelsen i kroppen. Og fornemmelsen af udfyldthed. Den her fornemmelse af at fylde plads ud i det rum, som du er i. Og hvis der er nogle steder i din krop, hvor du bemærker intense fysiske fornemmelser eller sansninger, så prøv at bringe særlig opmærksomhed til lige netop det sted. Start med at bringe din opmærksomhed helt tæt på området, og undersøg det nysgerrigt og venligt og åbent. Måske kan du bruge dit åndedræt som et redskab til at sanse det endnu mere. Uden at forsøge at lave om på det eller ændre på det, men bare tillade det at være præcis som det er. Tag en lidt dybere indånding ind i området, og på en udånding giv slip, og lad opmærksomheden brede sig ud i kroppen som helhed. Helt til stede, og helt nærværende.